Jeg forsker i litteratur fra oldtidens Irak, det vil sige især den babylonske, sumeriske og assyriske kultur. Og inden for de her kulturkredse, så har jeg to værker, jeg har en særlig kærlighed for. Det er dels det babylonske epos Gilgamesh, og dels en forfatter ved navn Enheduanna, som er den første forfatter, vi kender til fra noget område i verdenshistorien. Jeg har en særlig kærlighed for babylonsk kultur, og det er nok lidt sært. Der er ikke så mange, der har en særlig kærlighed for babylonsk kultur, men jeg er optaget af den her kultur, fordi at de behandler nogle af de ting, jeg føler er vigtigst i livet, og det er ting som alle paradokserne i livet, al den desperation og angst, man kan føle, som ikke leder nogen vegne, og især i Gilgamesh, det her værk, der frem for alt tematiserer rastløshed og alle de ting i verden, der ikke går op. Og det finder jeg nogle fantastiske skildringer af i babylonsk kultur. Alt det skæve i verden, det er det, jeg brænder for. Jeg tror for tiden, vi ser en ny interesse i oldtiden og i de her klassikere. Og det er alt fra Homer til tre nye oversættelser af Sappho, til for eksempel de værker, jeg har arbejdet med, som Gilgamesh og Enheduanna. Og jeg tror, at der er en virkelig interesse i, at når hele verden virker kaotisk og lidt i brand, så vende tilbage til klassikerne og på en eller anden måde få en eller anden form for klarhed eller en eller anden refleksion om de helt store emner. Jeg elsker virkelig at arbejde med de her tekster. Det giver mig sådan en meget dyb glæde at beskæftige mig med litteratur, som jeg personligt synes er helt fantastisk. Og især oversættelsesarbejdet er noget, jeg holder meget af. Når man oversætter, så er man jo med til at genopleve noget, man selv synes er et fantastisk værk, så man ligesom inde i maskinerummet, når stor litteratur bliver skabt, og det synes jeg er en vildt fed oplevelse. Det er en kæmpe ære for mig at modtage PhD-prisen, fordi jeg føler, at det er en belønning dels af mit arbejde, men at det også kaster lys på nogle af de værker og de kulturer, jeg har arbejdet med, og at det måske også kaster lidt lys over det her lidt obskure og lidt troede forskningsfelt, som jeg kommer fra, af psykologi.